sidder her i dag med dansklærer Sara Palk. Og Sara, det her det er din student Olivia Nyholm. Ja. Okay. Ja, jeg vil starte med at lægge ud og med at fortælle lidt om ordklasser. Ja. Fordi ordklasser, det er rigtig relevant, når man snakker dansk grammatik. Alle ord er delt ind i forskellige ordklasser. Vi har verbum, som er navneord. Det er som er udsagnsord. Du lærer det, som er udsagnsord, og som man bruger om ting, man kan gøre. Som man kan sætte jeg og at foran. Alt man gør på denne jord, kalder vi for udsagnsord. Rigtig flot, Olivia. Det kan være sådan. Jeg spiser. At spise, det er navneformen. Og så kan det være, jeg løber. Altså fysiske ting, man gør. Så har vi substantiver. Hvad er det, Olivia? Navneord. Og jeg har faktisk også det der rim, det der med navneord. Det der. Alle ting på denne jord kalder vi for navneord. Ja. Og så zoomer vi på en det kan for eksempel være en vandflaske. Ej, lad nu være. Og det er det, som man kan sætte.